Det burde være live nu. Øjeblik. Der er lige reklamer. Det er så fucking irriterende. Der er så mange reklamer i den hjemmeside. Masser af reklamer. Dejligt 20 sekunder reklamer. Jeg kan se mig for 3 sekunder siden. Men du lagger helt vildt. Nej, sådan der. Det er jo bare op, Stefan. Det er jo bare din internetforbindelse, der skal sættes først. Ah, sådan der. Okay, der er bare lidt delay, men ja, det virker. Ja, men det leder, den ligger sikkert på 3 sekunder. Men vi var live, ikke også? Ja, jo. Super. Okay, så lad os starte med at få bygget hus inden natten er om 2 sekunder. Du mener nu? Yep, lad os gå nu. Hey, lad os lave jo... kom her, Stefan. Jeg har en meget bedre idé end hus. Måske skulle vi overveje at lave hus i stedet for alle dine våben, du har lavet. Hvad er det, du er gang med? Makeshift hus. Makeshift hus. Mm. Så du vil have, at vi skal have et underjordisk hus? I hvert fald indtil videre. Har du noget til at gøre jer større? Jo. Jeg er i gang. Jeg er ikke lige den hurtigste i verden. Prøv lige at sige fisk. Fisk. Godt. Jeg skulle bare lige høre, om der var delay på i det her. Jeg planter et træ ud foran. Okay, det her gravel er ved at drive mig til vanvid. Flint. Sådan der. Gif diamant. Og? Ah, nej, gif diamant, altså diamant pick. Nå, jeg tænkte lige. Så havde vi da været lidt for heldige. Oh, shut that's it. A nice. Shut it. Okay, så vi har... Vi skal nødt til at hugge over i den her væg. Vi er for langt der, så det bliver lige... Vi kan jo også bare lave en underjordisk tunnel og bo dernede. Du har ikke engang taget det svært, jeg brækkede op til dig. Du har lavet sten. Altså hvis vi laver så det her rum lige stort i begge ender, så kan vi så begynde at lave rum til os. Sagtens. Og værelser. Vi kunne også bare have det her indgang og så gå længere nedad. Nu er vi lige nødt til at udvide den en gang til, for ellers bliver det ikke... Ej. Tada! Men så skal det også gøres præcis herover. Det er sgu da også præcis din num... Nej, du ved, der skal lige være jord. Ej. Sådan der, så ligner det præcis det samme. Der skal også. Sådan der, så ligner det hinanden. Vi har en million køer heroppe. Jeps. Og to endermænd. Jeg kunne høre, at der er noget.
Run away, run away! Au. Hej, Stefan. Jeg vil ikke gå udenfor, hvis jeg var dig. Jeg hører en edderkop. You don't say. Okay, så... Så kan du lige ud og skaffe ting til fakler, ikke? Mhm. Au! Døj! Hvor lang skal tunnelen være, synes du? Jeg ved ikke. Achi. Jeg kan se igennem grafikfejler, der laver lige nederne der, hvor vi bor. Ikke så godt. Ja, vi klarer den. Hvordan fanden kan du se igennem grafikfejl? Herhen. Hvis du kigger sådan på nogle af stenene, så kan du se, der er lave streger imellem. Hvor? Bare kig sådan rundt på stenene, så kan du se, der er nogle små lave streger. Det er der altså ved dem alle sammen, Stefan. Ah! Lag. Nu er det du jorden. Det var grimt herinde. Og så? Men har lys herovre. Har du købt fakler? Nej, men jeg er i gang med at lave det. Du kan bare tage charcoal, når det engang er færdigt. Indtil vi finder rigtig kul. Hvornår fanden er der kommet sådan nogle store træer i Minecraft? Go away. Dyk. Der er zombies efter mig. Zombie? Mm. Om nom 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 nom. Yes, seeds. Jeg skal mindst have et par stykker mere. Nom. Fem seeds. Og fem saplings. Den burde være nok til at klare sig. Jeg har fundet det der ler. Ler? Det der mærkeligt noget. Det der mærkeligt noget. Okay. Du mener jern? Åh. Det er sådan brun, så tænker jeg, Stefan? Ja. Værsgo. Dankeschön. Man får XP for at cook ting her også. Hvis du er sulten. Åh ja. Vidste du godt, man får XP for at cook ting? Nej. Men der har jo været pis mange opdateringer siden sidst vi spiller. Ja, men de steder cooking. Bare sådan noget ingenting som Så kunne man jo lige så godt få XP igennem alt muligt andet også. Det gør man også. Er det kun mig, der kan høre en skelet, der er ved at dø? Nope. Jeg tror, der er en, der sidder fast i nogle af stenene. Nej, det er dag. Åh. Oh. Det forklarer. Den is burning. Yep.
Nå. Jeg skal have fat nogle spider. Hvad så? Sådan der. Der var nogen, der ville sige hej til mig. Galt, der er mange af dem. Gå nu væk. Har du stadig den der Twitch åben? Nej. Skal jeg? Nej, jeg skal bare lige kigge. Altså. Skulle du se, der står nemlig, at vi har to seertal på lige nu. Hallo, folkens. Au. Du skal ikke tage dig af det her hul, der lige er kommet herop. Det var ikke min skyld. Og det er sgu ikke noget. Jeg har kendt at lave en økse. Og hvis du ser nogle edderkopper, så dræb dem. Okay. Vi skal bruge deres spind. Åh ja, til sengen. Ja. Det der iron, du har dernede, ikke Stefan? Har du gravet det? Nej, ikke noget. Okay. For jeg kan se et får. Og så tager jeg noget iron, og så laver nogle sakse med det. Snart. Nom. Hvad fik jeg? 5 stykker. Husk at lukke døren. Ja. Tros. Ja. Nu tror jeg, at jeg skal lige tænde noget. Hvad siger du? Hold øje med noget. Så er jeg tilbage. Det var godt. Vi havde lige præcis nok iron. Det var godt. Nå, hvor blev den så af? Kom her, shibi. Derovre. Der er ret mange chips. Jeg tror, jeg har nok til 2. Ja, det burde jeg, der er rigtig mange. Oh, kom her. Tak. Christ. Jeg har fået 10 fra 4 får. Jeg tror, jeg har plads til sengen nu. Er der plads nok derinde til dig? Masser.